Jeg troede som barn. Jule Edition. Jeg troede, at hvis jeg ikke opførte mig ordentligt op til jul, så ville julemanden komme og snatch alle mine gaver. Sådan, jeg troede seriøst, at han havde noget Grinch i sig, sådan en Grinch personlighed, der sådan kommer ud, når det er, at han kan mærke sådan, du var lidt sassy i november. Nej, den tager jeg tilbage igen. Du får ikke den der legetøjs vacuum cleaner. Jeg troede, at julemanden slet ikke ville komme ind i mit hus, hvis det var, at vi ikke havde pyntet ordentligt op. Jeg forestillede mig, at julemanden var sådan lidt sassy, sådan en. Ej, den der indretning, den kan jeg slet ikke lide. Og de har ikke engang julelys. Now this family, de har julenisser, de har julelys, de har snacks til mig, and they have everything. Her kommer jeg ind, og jeg giver de bedste gaver. Det var sådan, jeg tænkte. Så jeg tænkte bare sådan, okay mor, vi kan ikke have et plastikjuletræ. Oh my god. Vi skal have et ægte træ, der er fældet, lugter af græn, har edderkopper i sig. Vi skal have det rigtige træ. Vi skal have nisser i huset. Og vi skal have lyskæder overalt, og de skal lyse om natten as well, så at julemanden kan se, når han skal ind i vores hjem om natten. Vi skal ikke have et gå sådan i blinden, og sådan ikke kan se sådan, okay, hvor skal jeg sætte gaverne hen? Julemanden, han skal have de allerbedste arbejdsforhold. Jeg troede, at alle voksne havde julemandens telefonnummer gemt på deres telefon. Så når min mor eller lærerne på skolen sagde, at jeg ringer til julemanden og siger, at du agter sådan her, then it was serious. Men det er også fordi, at der seriøst var nogle voksne, der lød som om, at de ringede til julemanden. Hej, du taler med Lars. Jeg ringer, fordi at Ruth, hun igen ruller med øjnene. Og så stod jeg bare ved siden af og tænkte, nej, please. Og så tænkte jeg, at det var kundeservice i Nordpolen, der var på den anden ende af telefonen, og jeg tænkte sådan, ja, okay. Og så ville de sige det videre til julemanden, og så ville julemanden ikke komme hjem til mig. Det sidste, jeg troede som barn, var, at folk, der ser mine videoer helt til slutningen, de automatisk følger. Og det tror jeg, julemanden tæller som en god gerning. Men seriøst, husk at følge, hvis du godt kunne tænke dig at se mine fremtidige videoer.